Nu skal vi møde en flok mennesker, der om nogen holder liv i de ældgamle traditioner. Blandt andet valfarter de til Lejre, som er vikingernes gamle højborg og højborg for dyrkelsen af de nordiske guder. For de tror nemlig den dag i dag på Odin, Thor og Freja. Fremmedartet ser det ud, men det har i den grad rødder i nordiske traditioner, og ikke mindst i området her omkring Lejre. Vi er med til et offerritual med Hefjendur, en gruppe mennesker, der alle er asatroende. Det vil sige, de tror på de gamle nordiske guder, for eksempel Odin, Thor og Freja. Det er virkelig vigtigt, fordi det drejer sig om alt. Det drejer sig om alle anliggender i mit liv. Jeg kan ikke undvære det. Jeg er nødt til at udforske den del af tilværelsen. Her dyrkes Regin Norrønu. Her dyrkes de nordiske magter! Lejreområdet har en helt speciel position for asatroen. Det er fyldt med stensætninger, jættestuer og andre hellige steder ifølge religionen. Derfor valfarter mange til stedet for at ofre eller blote, som det hedder. Det er et af de stærkeste, måske det stærkeste sted, rent religiøst set. Vi ved, at det har været dyrket rigtig meget. Lejrekongerne, savnkongerne, skjoldungerne. Vi kommer her meget, og vi har lige afholdt blot her til midsommer over ved Øm Jættestue, som ikke er så langt herfra, hvor der både var folk fra hele Danmark og fra Norge og Sverige og Island. Det er vores blodhorn. Det bruger vi til at sende rundt i kredsen, når vi deler af mjøden sammen og drikker guderne lykke til. Så derfor er det et heldigt instrument. Fordom omkring asatro? Ja, altså, som sagt, jeg er parat til at skyde hvert argument i jorden. Hils om! For asatroende er der mange forskellige måder at dyrke deres tro på. Gruppen Hefjendur har deres. For 2,5 år siden, der var jeg i en bilulykke, hvor jeg blandt andet mistede min søn på 4,5. Når man sidder og har mistet et barn, så giver det ikke mening, og kristendommen den gav mig ikke nogen trøst. Men det gjorde asatroen på en eller anden måde, fordi der er ikke nogen grund, der er ikke nogen straf. Jeg havde ikke gjort noget forkert. Jeg sender dig med Adam Lithum. Guderne spiller en utrolig stor rolle, men de spiller ikke den eneste rolle. Som sagt har vi også et meget vigtigt fokus på jorden og på folket. Normalt så laver vi det, der kaldes et fællesoffer, hvor vi alle sammen tager noget mad. Vi laver typisk sådan en samskudskilde, fordi efter blodet har vi altid et måltid. Og så for at magterne skal blive hos os under måltidet og deltage i det, så offrer vi mad. For Sigga! Hej Freja! Hej Fryg! For 7 år siden blev asatro statsgodkendt i Danmark. For folkene i Hefjendur smelter troen sammen med fortid og nutid, netop i Lejre.